Fortællingen begynder i det lettere tilsynede rige Utrogot, hvor barbaren Dave har påtaget sig en af de største udfordringer, en kriger kan påtage sig. At forhindre pandekager i at hænge fast. Fang! Jeg har lavet min specielle aprikospandekager! Unge mennesker, nu til dags med jeres gourmet-madlavning, det er sygt! Se! De er formet som små killinger! Er det bare sødt? Nysser! Gourmet-madlavning er ikke særlig med bajs! Onkel Oswich, Fang er ond mod morgenmaden! Nej! Joho! Hvis hold op! Undskyld, Onkel Oswich! Kan I to ikke? Pandekager! Dave! Da mor og far tog ud for at bekæmpe ondskaben, så sagde de, at Candy skulle bestemme, fordi hun er næste, og du skulle beskytte vores luft, fordi du er den største! Hvordan vil du gøre det, hvis ikke du opfører dig som en rigtig barbar? Jeg har aldrig sagt, at jeg ville være barbar! Det sagde du, da du var 10! Det var, fordi jeg troede, det var en bibliotekar, der også klippede hår! Pas på, eller jeg tryller om til kulder igen! Undskyld, Onkel Oswich! Imens støder Dave og Fangs storesøster prinsesse Candy på nogle veninder i den storartede indendørs markedsplads. Hej, Dinky. Hej, Tissat. Helt ærligt, Candy, hvor er din hat? Du bliver helt klart nødt til at få en af de her hatte med gevir. De er bare så moderne. Vi skal gå, desværre, men vi vil altså ikke blive set som en eller anden hatteløs taber. Jeg må have en af de der hatte. Hvor får jeg en fra? Leder du efter noget, skatter? Ja, ja. Dem har vi. Vi har netop modtaget en frisk ladning slanger. Vil du have en? Vær sød og køb mig. Faktisk så leder jeg efter en af de der hatte med et gevir på. Dem har vi. Jeg er en hat. Kom nu, køb mig. Hallo, alt der kan sige, jeg er en hat, er jo nok ikke en hat, vel? Åh, en hat. Du vil have en hat? Det har vi. Jeg er en hat. Jeg vil bare have en hat med gevir. Ved du, hvad der virkelig vil klæde dig? En slange. Jamen, du er jo synsk. Fik jeg nævnt, at vi har slanger? Jeg vil have en hotdog. Køb mig, jeg lægger. Senere, hjemme på slottet. I bliver nødt til at hjælpe mig. Du kan regne med os, Sis. Hvad er det? Er der nogen efter dig? Er der nogen, der er større end mig? Dave! Nej, jeg skal have en hat. Se, det kan jeg hjælpe med. Jeg elsker hatte. Hvad er det for en huenkasket eller en lækker fløjlshat med satinkan og de der små skinnende klokker, der hænger og dingler og skinner, de er bare... Nej, jeg skal have en af de der gevirhat, som alle går rundt med, men der er udsolgt i alle butikkerne. Vi skulle tage til Dømmelun. Det er verdens hattecentrum. Kan vi, Onkel Oswich? Kom nu, sig nu ja! Helt fint med mig, men vi må nok hellere spørge jeres forældre. Og således forbereder Oswich sig på at kontakte Candy og Dave og Fangs forældre ved hjælp af den mystiske samtalegryde. De beordrer dig til at frembringe Trokta og Glimias skikkelser, hvor end de måtte befinde sig. Indkast venligst 10 drikkels for de første 5 minutter. Jeg sagde jo, at vi ikke skulle skifte telefonudbyder. Undskyld. Skat, Oswich og ungerne er i gryden. Hej, hvordan har I det, børn? Fint, helt fint. Hvordan går det med at bekæmpe ondskab? Vi er til intet gjort nok af ødelæggerens onde citadel i går. De havde en dejlig gavebutik. Vi har købt en ske til jer. Mor og far, må vi godt tage til Dømmelund og shoppe? Må vi ikke nok sige ja, sige ja? Altså, ja, det er vel okay. Ja! Hov, vi bliver nødt til at smutte. Enorme menneskeædende kakelakker er kommet for at fortære os. Farvel, unger. God shoppingtur. Juppi! Nu skal vi til Dømmelund. Nu skal vi til Dømmelund. Ej, der er sandelig ikke noget, jeg hellere vil end at shoppe. Så skulle det da lige være at bruge at tælle pæle ind i mit kranje. Og således sætter vores helte kursen mod Dømmelund, ledsaget af Daves ildsprudende kæledyr. Fafi. Deres rejse fører dem dybt ind i den besønderligt lugtende ørken. Hvad det? Det lugter lidt som blanding af rådne bananer, og det at blive slået i ansigtet med en skovl. Se en gul nappet næsehakker! Et fantastisk eksemplar! En der ornitologs drøm! Få den væk fra mig! Barbarsk! Dave!
Du bliver nødt til at opføre dig som en rigtig barbar. Og lad være med at interessere dig for fugle og kniplinger. Og så origami. Hvad er det? En ældgammel papirfoldekunst. Hvor? Især origami! Se! Barbarsk! Dømmelun, verdens hattecentrum. Hvor er alle folk henne? Har tomt som i en supermodels hoved. Jeg kan se hatte! Se, de har fæsser og høje hatte og lækre fløjlshatte med satinkanter og de der små klokker, der... Der er en med gevir! Hvor er den bare smuk! Venner, jeg tror, jeg ved, hvorfor alle folk er væk. Sølle dødelige væsner! Dømmelun er blevet erobret af ondskabens fyrste, ødelæggelsens herre, den onde lord! Luk latter, den tossede gris! Hey, hvad er med det? Lad så være! Jeg er ondskabens fyrste, ødelæggelsens herre! Jeg kan da ikke gøre for, at jeg har sådan en yndig krøllet hale. Sikke nutte, lille gris! Nutte? Vi får se, hvor nutte du synes, min mystiske svineånde griseamulet er! Og nu vil mit djævelske sanduhyre udslætte! Undskyld, jeg forstyrrer, men står du og tykker tyggegummi, mens jeg fremsiger mine skurkagtige trusler? For groft! Ud med det, min fine ven! Og nu! Udslæt dem! Babe! Det var ikke særlig barbarisk! Øjeblikket senere langt op i det kolde nord. Hvad var det? Hvis det ikke er fisk, er jeg ikke interesseret. Det er mit motto. Tilbage i dømmerne. Kan jeg vide, om de har de der hatte i grøn? Forsvind, jeg shopper. Hey, sanduhyre! Jeg maser dig som en rød fersken. Modig sagt er så lille en abe. Der er ikke nogen abe. Se mig. Jeg har lige opfundet sandboarding. Hey, se! Et rødtoppet arktisk hamrenæb! Fund med fra mig! Pludselig opfanger Daves overnaturlige hørelse et fjernt ekko. Fang! Måske er jeg bange, og nok er jeg en dårlig barbar. Men ingen skal gøre min søster for træd! Kom så! Hvad kan du? Øv, jeg er løbet tør for kattegrus. Det var bedre! Det var faktisk sejt! Nå, onde lord Kluglatter, den tossede gris. Overgiver du dig? Jeg overgiver mig aldrig til dig, eller til din abe. Jeg er ikke nogen abe! Mit fortryllede svær skal nok give pipen en anden lyd. Hvad? Hvad kigger du på? Hvad? Jeg tror lidt, jeg havde håbet på en eller anden slags magisk energieksplosion. Og hvorfor sagde du så ikke noget? Hvad tror du, jeg er? Synsk! Ha! Det lader til, vi er lige stærke. Ikke rigtigt. Mine er sat på lav styrke. Farvel! I skal alle dø ved min store magt. Magtfuldhed! Da hans barbarteknik er slået fejl, aner Dave ikke sine levende råd. Der må være en eller anden. Det var da interessant. Hvorfor er der ekko inde i mit hoved? Hallo? Ro, din båd. Hey! Styrke kan besejres, men det kan visdom ikke. Brug din intelligens, Dave. Gør tingene på din egen måde. Far, du kontakter mig telepatisk! Nej, jeg er bare en hallucination frembragt af stress. Når jeg smutter, det årlige hallucinationsmaskebal er nemlig jeg. Jeg skal klædes ud som feprinsesse! Min telepatiske far er ret. Jeg må gøre det på min egen måde. Men hvad er det for en? Og se! En allespisende tordenø! Fuglene igen! Hvorfor? Dave, lad være med at lege med grisen! Jeg vil købe den her hat! Hat? Selvfølgelig! Hat! Onde gris, nu ordner jeg dig på min måde. Du må ikke gøre mig fortræd. Lad være. Dave! Normalt så hader jeg ynkelig kryben, men med dig er det okay. Jeg vil give dig hvad som helst. Se, ved hjælp af min verdensberømte kunstneriske kunde har jeg lavet den her origami-hat til dig.
Beaver på dårne. Og med gevir. Meget klædeligt. Hvad var det? Det var den elspisende tordenhøs paringskald. Ah! Jeg er ikke en al. Jeg er en kris, der har en rygemihat med gevir på. Ja, ja. Hvis jeg fik en krone hver gang, jeg hørte den historie. Det er ikke sidste gang, vi mødes, Dave. Og når vi gør det, så vil jeg udslætte dig og din abe. Jeg er ikke en abe. Ah! Ikke øjnene. Og således må den onde gris se sig besejret af origamiens, hattenes og paringskaldenes utrolige kraft. Skal vi så købe den hat eller hvad? Senere, da vores helte var vendt tilbage til Utrogodt med Candys nys indkøbte hat. Hej, Dinky. Hej, Tisat. Se, jeg har købt en hat med gevir. Den er bare så umoderne. Barbarsk! Der findes en aften så grufuld, at kun få tør sige dens navn. En aften så skrækindjagende, at modige mænd klynker som skræmte antiloper. En aften, hvor glupske væsner angriber de svage. En aften bedre kendt som... Skal jeg tage de pink eller lilla støvler på? Det årlige barbarball. Du ved, jeg elsker dig, sys. Men lad os se det i øjnene. Jeg er fuldstændig ligeglad med, hvad du er på til en åndssvagt bal. Du forstår det jo ikke. Bare et modefejl triner de andre tøser flår mig levende. Åh, sejt. Jeg mener rigtig flår mig levende. Åh, sejt. Kan jeg vide, hvad for nogle pank Scrugglebass kan lide? Er pank din date? Ær! Han er sådan et fjols. Han er ligesom den sejeste dreng i hele Utrogodt. Jeg har lige hørt de gode nyheder. Og min date med Pank Scruggle? Nej, jeg har lige fået at vide, at jeg skal være konferencier. Og konferencieren spiser altid først. Så skal jeg have de der lækre nødstænger. Jeg har lige hørt de gode nyheder. Og min seje date med Pank. Nej, jeg har fået at vide, at jeg skal arbejde i hattegarderoben. Alle de hatte. En drøm er gået i opfyldelse. Og min date med Pank Scruggle? Hvem gider høre på, at du har vundet i draglotteri? Jeg har en date med Pank Scruggle. Kan du ikke fatte det? Pank Scruggle. Arving til nullermandsminerne. Pank er så pragtfuld. Han er dejlig, flot, charmerende og sød. Hvad mere kan en pige ønske sig? For eksempel en, der ikke har små spaghettiarme og lugter af hars gedesmør. Ah, den store ulækker. Hvad er det? En afskyldig trold? En afskyldig snemand? Sig det hurtigt, så jeg ved, hvordan jeg kan komme væk. Det er den her! Ja, ikke andet. Det er bare en bums. Bare en bums? Jeg kan da ikke tage til på barbal med en bums. Prins Jasser får ikke bumser. Put noget bumsekrem på den. Det virker jo aldrig. Jeg er for tom! Med magi kan jeg få den bums væk fra dit ansigt hurtigere, end du kan sige. Få den hæslige bums væk fra mit ansigt. Få den hæslige bums! Abrahokus bums! Ved du, hvor meget jeg hader dig lige nu? Undskyld. Malakalokus! Hansibansi! Tulluene! Nej, se! Det er nyeste udgave af Hus og Have! Hvis du kommer nærmere, så er det sidste gang, du ser noget til de fingre. Det er ikke noget, jeg har lyst til. Men jeg bliver nødt til at bruge det mægtigste af alle trylleord. Benzylperoxid! Onkel Aswitch, du fortjener et kys, hvis det ikke var fordi, du var så lille og gammel og grim og lugter. Så lille er heller ikke. Ja, prinsesse Candys betændte fjende er blevet overvundet. Eller er den... Senere ved barbarballet virker det næsten som om hele Utrogodt er kommet for at drikke dårlig saftevand og se akavet ud. Er denne her tændt? Den prøver vi. 1, 2, 3. God aften, barbarer og barbariner. Og tak fordi I kunne komme. I ved, at tider som disse... Nødstænger! Det er mini. Må jeg tage deres hat her? Fru, tak. Fjer! Hvor er de bare... fjeragtigt. Hvad er der med dig og hatte? Der er tydeligvis et eller andet galt med dig. Svøm, små venner. Svøm! Han lugter af hars gedesmør. Ja. Han er bare så lækker. Vil du danse? Okay. Mener du med dig? Ja. Så kom. Ah!
Pank, du danser bare så godt. Som om jeg går op i, hvad du mener. Min bums, den er tilbage. Det er jo derfor, jeg ikke bruger den trylleformular mere. Må jeg tage deres hat her? Barbarsk! Det har jeg allerede gjort. Dave, du er den eneste, der kan redde Candy. Dave, jeg ved, hvor du gemmer dig. Nej, du gør ikke. Joho! Nej! Joho! Nej! Joho! Hold så op, I to! I skræmmer hattene. Undskyld, Uncle Auschwitz. Dave, fanger ret. Du bliver nødt til at redde Candy. Okay, så gør jeg det. Men kun hvis jeg ikke skal slås med monsteret. Selvfølgelig skal du slås med monsteret. Hvad har du tænkt dig? Men alle elsker okay. Senere i en hule uden for Udrugot. Ved du, hvad der er det værste ved at spise mennesker? Når deres sko sidder fast mellem tænderne. Bingo! Undskyld mig, men er der nogen af de herrer, der har set en prinsesse og en kæmpestor bums heromkring? Prøv lige den næste hule, du. Samtidig i en anden hule uden for Udrugot. Du kommer aldrig til at se dagens lys igen! Ja, bumsemonstret fandt ud af, at man ikke kan grine ondt for evigt. Før eller siden er der ikke andet at gøre end at tale. Nå, hvordan går det? Bortset fra, at jeg har bortført dig sådan. Det går fint nok. Jeg var faktisk lidt lettet over at komme væk fra det bal. Min date viste sig at være et rigtig fjols. Mit navn er Sebastian Weishaupt, men du kan kalde mig Bums. Jeg er prinsesse Candy. Det ved jeg. Jeg har siddet på din pande. Hvorfor kidnappede du mig? Fordi jeg er et monster. Et ondskabsfuldt, blodtørstigt, uciviliseret monster. Som er helt vildt forelsket i dig. Kan du ikke se det? Jeg ville så gerne være din date til ballet. Og så sendte du mig væk. Så, det er ked af. Faktisk, så er du ret sød. Hvad er nu det? Prinsesse Candy har kigget ud over bumsemonstrets fedtede, hævede ansigt og har opdaget hans indre skønhed. Du er min, og jeg er din. Men hvordan skal det gå? Kan vi tro, mon dog følges af? Og bare vi må. Det vil tiden vise. Bums, jeg elsker dig. Men tør jeg binde mig? Da giver jeg mit hjerte, og det må ikke smerte. Candy og hendes bums. Candy og hendes. Aha! Vi er kommet for at redde dig, Candy. Dave, du! Ja, undskyld, det tog så lang tid. Nogle af os blev sultne på vej herop. Man kan jo ikke redde en prinsesse på tom mave, vel? I skal ikke tage min Candy fra mig igen! Hulemalerier! Jeg tror, det her er en prohest! Dave! Vi skal nok få pillet ham ned igen. Kasamke det! Tryllestaven er sat i bakgear. Nå, selvfølgelig. Batterierne sidder omvendt i. Barbarsk! Hans, må jeg godt lige sige noget? Det er der ikke tid til. Jeg må ile i kamp! Kalder han det for kamp? Dave! Fryg dig, for jeg er vendt tilbage med bumsekræm. Uha-da-da-da-da. Det virker alligevel aldrig. Nå ikke? Jamen det her er den nye og forbedrede bumsivæk. Ikke den nye og forbedrede bumsivæk. Med det fantastiske XV17-protein har bumserne ikke en chance. Nu også med min smag. Ja!
min smag. Vi vil altid have Paris. Paris? Vi har da aldrig været i Paris. Nej! Og du som sagde, det aldrig virkede. Au! Hvorfor gjorde du det? Dit fjols! Den bums var den sødeste fyr, jeg nogensinde har mødt. Ved du, jeg var faktisk ved at falde for ham. Han var så sød, så hensynsfuld, så følsom. Jamen Candy, jeg er virkelig ked af det. Min søster er forelsket i et kæmpestort bumsemonster. Sejt. Du skal ikke græde, Candy. Du er stadig ung. Som teenager kommer du til at forelske dig masser af gange. Og hvis du ikke gør, så får du i hvert fald en masse nye bumser. Ja, det leder til, at prinsesse Candy har lært, at det er det indre, der tæller. Desværre er det omtrent det eneste, hun har lært. Der sidder et stykke salat fast mellem mine tænder. Onkel Osfridge, kan du trylle det væk? Helt sikkert!